Hej, velkommen til den næsten færdige H-bygning, som er den nyeste udvidelse af landsygehuset her på Færøerne. Det er en bygning i fem etager, hvor der er kromaviserlys i fire af dem. For eksempel hernede i psykiatrisk afdeling, hvor den er faktisk helt dækkende. På to etager i både de almindelige gange og alle sengestuer og spiseområder. Det har været et anderledes projekt for os, fordi vi ikke er vant til at lave døgnrytme belysning og heller ikke sammen med kromviser. Men det har fungeret rigtig godt. Det ser ud til at virke. Der er ikke været så meget, der er ikke været mange bump på vejen, og det ser ud til at blive godt. Så en mere central betjene lyser på en hel afdeling. For eksempel på det her toilet eller på det her værelse for eksempel.